Jamen, jeg synes, de er meget godt fat i det i hele første halvleg, og så var det ligesom om, at det aldrig rigtig kom i gang i anden halvleg, så Holland var jo bedre i dag, og derfor vandt de. Men det rokker jo bare ikke ved, at de her piger har givet os en helt fantastisk fodboldsoplevelse og har begejstret os alle sammen. Ikke kun ved deres spil, men også ved deres væremåde. Og nu er de kede af det, og det skal de selvfølgelig også være, ikke? Men når de er færdige med det, så skal de jo glæde sig over. Det er en fantastisk bedrift, de har lavet. Jeg var stolt af